Welcome to today. I dag der skal vi simpelthen lave noget sindssygt. Dejligt. Fantastisk. Som I nok ved, så lige nu kører der X-Factor. For cirka et år siden, der regerede mig og Anton til X-Factor Audition. Vi har flere klip i ærmet. Anton! Det er jo fordi, at vi gik jo faktisk ret langt. Super bootcamp og bootcamp. Vi røg ud i bootcamp, og vi var så tæt på live shows. Og lige nu kører der live shows i X-Factor. Ja, jeg hæpper på Maria Bea. Se bare lige. Jeg hæpper på dem her. Der er sådan gamle mennesker, ikke? De bliver smidt ud sidste gang. Er det gøy? Ja, det er fucking noget andet. Det er Rolf. Vi skal reagere. Dengang mig, som var med i X-Factor Super Bowl Camp. Og der er publikum på. Jamen, skal vi se det? Jeg er fucking glad mig. Jamen, jeg har ikke set det i lang tid. 3 år siden eller sådan noget. Og måske kan vi komme med i X-Factor igen. Så like den her video, hvis vi skal stille op igen, mig, Anton. Det kunne være lidt sjovt, faktisk. Det er X-Factor, det er wiu. Men det her har jeg faktisk aldrig sagt før. Nej. Men der var en grund til, at vi kom med i X-Factor. Hvad fuck er det? Jeg sendte et klip ind af dig. Det til det hele. Hvad skal du til det, Top Gun? Hey, jeg har ikke lavet penge. Jeg har lavet damer. Jeg har lavet damer. Ligger det stadig op? Det ligger op i det. Ude på Edette Klub. I kan finde videoen. Jeg sender lige link. Ej, til videoen med. Jeg laver damer, de. Ikke lavet penge. Jeg har lavet damer. Men nu skal vi se det real deal, 20. Oha. Ja, det skal være. Er du klar? Må jeg bare trykke? 3. Da Vega første gang slog dørene op, var dagens næste deltagere end ikke født. Oh, damn! Intro, der kommer nu, hvor vi bare kommer gående sådan, der er fucking sejt. Okay, jeg kan huske, vi var ude og optage det her, og vi var bare sindssyge. Begge programmer, både Audition og Super Bowl Camp, var vi dem, der fik allermest sendetid i TV, kan jeg huske. Ja. Skriv lige det ud i kommentaren, hvis I kan huske, dengang vi var med i X-Factor, fordi vi savner det. Du ved, Justin Bieber blev kendt på YouTube. Det kan I også se i den anden X-Factor video, hvor vi reagerer på vores. Og vi kortet nu, det var, da vi reagerede på vores Audition. Det her, det er Super Bowl Camp. Tak, Anton. Ja, ja. Det var ikke klart. Er du klar, Anton? Ja. Ja, nu er vi på vej derover, og vi sidder i tog. Vi sidder i tog fra... Stemme er fuldkommen den samme. Din stemme er ikke gået i overgang endnu. Det er cringe. Det der, det er old school vlogging, 20. Ja. Ja, nu er vi på vej. Ja, nu er vi på vej. Helsingør til København på. Har du tænkt over, hvor vigtigt det er, at vi går videre? Det er bare vigtigt, at vi går videre. Jeg husker, de sagde til os, hvad vi skulle sige. Ja, vi var guidet sådan der. Det ville være fedt, hvis I sagde det her og det her. Vi var også 14 og 15, ikke? Vi blev med. Har du tænkt over, hvor vigtigt det er, at vi går videre lige nu? Det er skidevigtigt, Asis. Det er jo et... Det er jo det, det gælder. Prøv lige at kigge, hvor frækt mit hår er, 20. Jeg laver den lige. Det er som om, det går op bag i. Jeg håber bare, de kan huske os. So I want all the things. No more. Det er det bedste grin, jeg har haft i hele det her forløb. Og det er ikke af jer, det er med jer. I eddermame skønne. Det er det bedste grin, hun nogensinde har haft. Der er fandme meget, man kan grine af. Du ved mig, Anton. Vi er de der idioter, man bare griner af. Yeah. Oh, ja. Så er det nu! Der er mange publikum, der er det. What's up, girl? Hvem ser jeg igen? Det er vores fædre. Det er min far, Antons far. Kenneth og Michael. Port every day. Albert og Anton. Præcis. In the hav. Præcis, in the hav. Jeg skulle sige, in the house. In the house. In the house. Kæft, det er en sød måde at rette på t-shirten der. Hilsen, I love it. Det er simpelthen så skide godt. Den hænger fint, bare den vær. Nu skal vi høre jer synge. Var det dig eller mig, der rettede på t-shirten? Det er dig, der har t-shirt på, så det er nok dig, ikke? Det er dig, der står rettet. Nå, jeg står, okay! Oh! Ej, er det mig, der starter? Det er det værste. Så du hånden, så du hånden! Det var hånden! Remy, han er bare nede med det. Prøv at kigge, hvor nervøs du er! Tror du, mand? Jeg er fucking nervøs for alting. I got my bad luck shoes and every excuse to dance my blues away. I'm coming home. I'm coming what? I'm coming home. Så synger jeg med nu. Shut up. Sit up, okay. Kender hun igen? Jamen, det er fordi, du kommer på. Du er rigtig klon, du ved sådan en ægte klon, som jeg aldrig siger. Back the shoes, it's there we go.
Og det er fordi, jeg kan huske, vi skulle ind og synge det her. Synes jeg bare, det lød fedt, hvis jeg lige lagde nogle undertoner sådan. Na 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 na. Hvad er din vers med her? Jeg tror ikke. Fuck, man. Jamen, det klipper mit vers af. Thank God. Folk klapper. Ja, og prøv at den der, den er så god. Jeg er vild med den der. Prøv at kigge. Ja. Hej, vi klapper. Da vi meldte os til det her, så tænkte vi, vi klarer hele lortet. Ja. Vi ryger til live show. Altså, jeg er bare glad for, at vi ikke kan se, der hvor vi røg ud. For det var super akavet oppe i Rundetrum, hvor vi havde Blackman som mentor. Jeg tror godt, at jeg kan finde det, tror jeg. Vi synger fucking I'm a Creep med Radiohead. Ja. Så live, hvis I gerne vil se, hvor vi reagerer på vores bootcamp. Jeg har ikke set det, siden det var i TV, og jeg kan huske, det var det mest forfærdelige, jeg nogensinde har set. Fedt sang. Sindssygt fedt sang. Meget, meget cool track. Super cool. Der var jeg glad, fordi jeg havde valgt den. Elskede sangvalget. De siger ikke, ej hvor I fede, I synger godt. Det er bare... Godt sangvalg. Jeg kan se, jeg har sagt ja til jer. Og det har ikke været på vokalen. Men I er godt nok cute, altså. Nej. Og der laver en, jeg laver en lige, jeg laver en lige. I er godt nok cute. Skal lige også på, altså, der skal nogle småjusteringer til, men I kan altså, det er det, der gør, når man hører på det. Så synes man lige pludselig, det er 10% federe at være menneske. Altså. 10% federe at være menneske, woo! Ja, det er det ikke mange sagt til en. Jeg siger, have det godt. Sagde de ja? Nej, det er jo ikke det her, det er jo sådan noget, hvor de vælger senere. Shut up, shut up, shut up. Remy synger med. Mega fedt nummer. Men 20, jeg har jo simpelthen også... Når interviewet efter. Ja. Og det her, det er altså Novo Plego Boys, når de bare er i toppen. Tænk, nu vinder vi det her. Ja. Det gik godt, men dårligt alligevel. Det gik godt, men dårligt alligevel på en måde. Ja, fordi vi sang lidt falsk, men vi fik salen med. Men det værste er, at det ser ud som om, det går mega godt i klippet, fordi det føler man også, det gør. Ja, ja. Men jeg føler også, det gik dårligt. Jeg føler også, det gik i helvede. Sådan der. Vi føler, det gik dårligt, men det virker som om, vi har klippet som om, det gik godt. Ja, og når jeg får rigtig rød ører, så er jeg nervøs. Ja, fordi vi sang lidt falsk. Ja, det er Lesbos skulle da fucking meget. Vi sang lidt falsk. Men vi fik salen med. Vi tager det så seriøst, altså. Ja, men ja. Vi mangler bare lige at synge lidt mere rent, og jeg kommer også til at glemme noget af teksten. Du glemte teksten? Ja, jeg glemte teksten! Det er derfor, de glemmer mod. Folk klappede og... Men man blev sådan først nervøs lige, når man kom sådan ind til scenen og lige skulle ind. Så begyndte hjertet bare... Prøv lige at høre min stemme, Tronny. Så begyndte hjertet bare... Jeg hedder Albert, og jeg er godt nævær med X-Factor. Hver gang man også så over til den der skærm og så på de andre, så blev det lidt dårligt, men... Det er fordi, vi så alle de andre, der var inde og optræde, og de var bare sindssyge. Nogle piger, der bare kan synge, røven ud af bukserne, og så kommer vi der. Jeg tænkte bare på, om jeg kunne huske teksten helt tiden, og så glemmer jeg den. Er det for noget lesbe, eller? Jeg husker slet ikke, du lesbe så meget dengang. Jeg havde det rigtig, rigtig godt med, at vi fik alle til at grine. Og... Altså, vi var lige bange, fordi det gjorde vi også sidste gang, så sådan, om vi kan gøre det igen, eller om... Ja. Om vi kan gøre det igen, eller... Men de sagde også, at vi var et eller andet X-Factors bedste drengeboyband nogensinde. Hvad? Sagde de det? De sagde, at I er det bedste boyband, der nogensinde har været med. Det kan ikke passe. De har ikke klippet det med, det var så altså, Asian Sensation slår os til hver tid. Det var også meget godt. Ja, vi synger også normalt, men vi skal bare... Jeg tror bare, vi lige skal have nogle justeringer af dommerne, som de kan hjælpe os med og sådan noget. De kan hjælpe os med lidt justeringer og sådan noget. Blackman. Ja, Blackman. Vi ville være virkelig glade, hvis vi fik Blackman. Blackman vil vi gerne have, og vi fik Blackman! Vi fik Blackman som dommer. På 20, vi er nødt til at finde de andre klip. Blackman, han er, jeg synes, nogle gange sådan ond mod folk. 20, jeg kan ikke huske min stemme op, sådan her. Det kan jeg heller ikke. Der har været lidt meget ventetid, men vi har lært en masse nye mennesker at kende. Jeg lover for, at der var sindssygt ventetid. Vi var der i 10 timer. Huh! Altså, det er som om, vi næsten har hele sengen derinde, er næsten vores nye familie. Vi kender dem alle sammen. Hvad snakker du med nogle af dem i dag? Nej. Jo, Jasmin skriver vi nogle gange med, altså, der, lige med en serien og sådan noget der. Det er hende, der vandt X-Factor. Og Daddy, han var lige på en date eller to med Jasmin. Det er det. Ja. Yeah. Vi skal godt danse lidt eller sådan. Vi kan bare sådan noget. Nej! Oh damn! Jeg fyrer Albert dans! Og jeg har stadig den der skjorte. Skal jeg finde skjorten? Den er lige herovre. Nej! Så der er kræfterne lige her. Kan du stadig passe? Genial! Så der er kræfterne med skjorten, mand! Kan vi lige se noget daddy dance? Ej, du, der kommer mere! Der kommer mere! Åh, I svar ind! Bukke mig, jeg føler den. Jeg står bare sådan der. Vi vil gerne vinde X-Factor 110%.
Prøv at sindssygt, Anton. Det er crazy. Jeg savner X-Factor. Skal vi gøre det igen? Skal vi melde os? Skal vi melde os? Skriv det i kommentarer, hvis du kan melde os. Det var det, Anton han har fået skjorten. Ja. X-Factor good, vi er glade. Giv det et like. Må jeg godt få et shout-out til kanalen? Vi har begyndt at lave videoer hver 2 gange om ugen. Nej. Perfekt. Tony Cornelius på YouTube. Link i beskrivelsen. Så hop ind og følg an. Vi ses. Jeg skal ud og, hvad hedder det, ses med en dame. Vi ses. Det er løgn. Hej, det er det. Godt være, at der kom nogle flere X-Factor ting og sådan noget, så giv det like og prøv. Det var mega griner at være med i X-Factor og få lov til at se tilbage på de gamle klip i dag. Like, hvis I vil have mere. Vi har en sidste en. Det er meget akavet, vi ryger ud, så glæder til det. Vi ses, giv det like. Vi ses, woo!